Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. Vi starter dagen ud med lidt unboxing igen. Jeg har købt en pakke til Black Friday, den skal vi åbne. Det er noget, jeg har set rigtig meget frem til, fordi det skulle være rigtig lækkert. Og jeg sparede en 500-600 kroner på det her, så jeg tænkte, nu slår jeg sgu til, fordi jeg skulle have det alligevel. Nemlig GoPro Hero 7, det helt nye, der er kommet. Fordi at mit 5'er desværre, det virker, men på skærmen, der er der sådan noget flickery halløj. Det er simpelthen fordi, der er kommet en flæng i, fordi jeg har ramt en sten, da jeg var ude og køre noget go-kart for lang tid siden. Og så tror jeg, der er kommet noget form for vand ind i den, der gør, at skærmen er sådan sygt sådan flimret-agtig. Så jeg kan godt bruge det, men det er slet ikke optimalt, og lyden på den er også gået i stykker. Og jeg skal lave rigtig meget med vand her til næste år, og meget med action, og der bliver simpelthen nødt til at have et ordentligt GoPro. Så jeg mange ting om fuldt, hvorfor bruger du ikke bare dit Fusion? Fordi det er ikke lavet sådan rigtigt til at blogge på og sådan noget der, fordi det tager rigtig lang tid at eksportere. Hvis jeg for eksempel laver et klip, hvor jeg har 20 minutters optagelse, så tager det en 5-6 timer at eksportere, så det skal vi ikke. Som sagt, så er det deres nyeste, og den har nogle sindssyge features i forhold til det, jeg har nu. Den har blandt andet 4K60, 240 fps i 1080, og amen, og så har den også den nye teknologi, der hedder Hypersmooth, som er en hjernedødsstabilisering, der gør, at det næsten ligner, det er på en gimbal, sådan en elektronisk stabilizer, fordi det bare er hjernedødsteknologi. Så I skal glæde til at se det. Jeg tænker, jeg kommer til at teste det i dag, og så skulle det også have noget bedre lyd end de gamle, og det glæder mig sindssygt meget til at teste. Det ligner rigtig meget det, jeg har. Det er samme størrelse og sådan noget der. Og så har vi altid de her typiske GoPro mounts med, og batteri. Her har vi GoPro. Således ser det ud tæt på, og den skulle faktisk også have noget nyt lækker til foto. Den skulle være meget bedre til at tage billeder. Den kan lave sådan noget form for high dynamic range, noget, hvor den kan skrue ned for det sorte og sådan noget. Det er sygt lækkert. Så den skulle være mega nice, men nu tror jeg lige, vi får opladt det og så lige teste og sådan noget der. Fordi det skulle være super nice. Det her, det er den aller første test med det nye GoPro. Kan I fornemme stabiliseringen? Vi kan prøve at gå lidt hurtigere. Prøv lige at se, jeg er spændt på at se, hvordan det ser ud. Men ja, billedet skulle være lidt bedre, og så skulle lyden også være noget bedre end de sidste GoPro, i hvert fald mit 5'er. Og det håber jeg, kan høre. Der er rigtig meget baggrundsstøj her, fordi jeg bor ved en motorvej. Men det burde se rigtig lækkert ud. Det skinner, men er sindssygt koldt. Jeg tror, det er omkring frysepunktet. Men nu skal jeg over til Ronnie, fordi vi skulle teste her kamera fuldt ud. Jeg tror, vi skal lave en masse fedt med det og se, hvad det kan. Så lad os komme over til Ronnie. Jeg har heller ikke fortalt dig, at jeg faktisk har fået en ny jakke. Sygt lækker. Fra Nordfaces. Og normalt så plejer jeg at have sorte vinterjakker, men det år her tænkte jeg skulle lige spejse den lige op. Sådan en camouflage, sygt fed. Jeg har aldrig gået i sådan noget lyst vintertøj, så det er dejligt med lidt forandring. Men jeg er kommet til Ronnie nu. Hvad er det, du har lavet her, Ronnie? Jamen det er lige en cykellygte der. Så er lige på et GoPro mount. Og så lige lidt ekstra møgetrækker, fordi den var alt for stor. Prøv at tænde for den. Skidesmart. Og vi pakker godt ind her. Hvor meget har du på? To trøjer, dynjakke, to handsker. Godt nok ikke nogen skiver under bukser. Og uldsokker det hele. Men jeg tror stadig ikke, det bliver koldt. Helt sikkert. Og jeg tror faktisk, jeg kommer til at vlogge lidt på det GoPro her. Jeg vil sindssygt gerne teste. Også i lidt lavere lys og sådan noget der. Men jeg tror, det er ret lækkert. Vi skal også have testet. Den har sådan en feature med sådan noget. Den kan lave sådan noget hyperlapse-agtigt noget. Der gør, at man kan gå. En timelapse, hvor man går. Og det skulle den gøre sygt smooth og sygt lækkert, og det tror jeg, vi skal prøve at teste lidt i dag også. Altså, den har sindssygt mange. Altså, det er det vildeste. I skal glæde jer. Det bliver fedt. Så har vi fået testet den. Vi er kommet ud til havnen her. Vi elsker det her sted her, fordi der er sygt godt asfalt, og der er ingen mennesker, og man kan bare give den sygt fart på. Jeg håber det. Jeg er spændt på at se optagelsen, fordi det burde være forholdsvis stable, og det bare burde se sindssygt lækkert ud. Det er virkelig altså et fedt GoPro. Virkelig vild teknologi, at det kan lade sig gøre i sådan en lille kamera. Det er ikke større end sådan her. Altså, det er sindssygt, hvordan det kan lade sig gøre. De har det også lidt i deres Fusion, som det 360-kamera også har. Og det ser også bare helt sindssygt ud, så det er bare, jamen det er for vildt, det kan lade sig gøre.
Og der er fuld, fuld smad op. Åh, han crasher, man. Så er det færgen om igen. Åh, oh, fuck. Der var sgu den... der var et eller andet der. Stoppede du bare? Ja, jeg fløj. Vi er stadig herude, og jeg har lige været lidt dronepilot for Ronny. Han skulle have nogle skud med skateboard og sådan noget. Det var lidt klam, fordi der er så sindssygt mange træer her. Men ja, det var sgu egentlig meget sjovt. Det er fedt som dronepilot lige at få lidt udfordring og være lidt daredevil. Det bliver man altid en bedre dronepilot af. Nu tror jeg, at vi skal hjem, fordi det er stjernekoldt. Det er minusgrader, og ja, man kan ædre godt mærke, at det er blevet efterår. Så vi vil tage hjem, og så tror jeg lige, vi skal have varme, og så tror jeg, vi skal have fundet på noget andet. Så tror jeg, vi skifter over til mit normale kamera igen, fordi det er sgu noget bedre. Men det her, det er også, altså det er virkelig, virkelig fedt. Vi er kommet hjem, fået varme, og nu er vi planer om at spise noget frokost. Ronny, han kunne sygt godt tænke sig at smage den nye burger, den nye homestyle fra McDonald's, med sådan noget Dijon, et eller andet sennep halløj. Og jeg ved sgu ikke, jeg tror ikke, jeg skal have helt stort, fordi der er mange kærls i. Ja, vi skal i hvert fald til McDonald's nu. To dobbelt super cheese. Ja, tak. Jeg stiller sådan. 4 poser til cheese tops. Ja. Og en homestyle Dijon mayo. Ja, skal du også have med videre bare burgeren? Menu tak. Nej, tak. Det er fandme lidt det her, mand. Ja, nå ja, det var det. Jeg kommer hjem til mig selv nu, og jeg har set nogle stykker skrive sådan en footage. Hvorfor fanden får du 5 til at lave alt dit arbejde og lave alt ved dit setup og alt sådan noget? Der kan du ikke finde ud af en skid selv og sådan noget der. Og jo, det kan jeg sagtens. Førnøjen, han elsker at lave sådan nogle ting, der han elsker virkelig at gøre det. Så tænker jeg bare, det går hyggeligt at være lidt sammen. Og der er nogle ting, jeg selvfølgelig godt kan. Jeg kan selvfølgelig godt finde ud af at hænge LD-strip op og alt sådan noget der. Men det der med at bore, det er ikke skide skarpt til. Jeg har ikke nogen rigtig boremaskine selv. Så det er derfor, jeg aldrig sådan rigtig har lært det. Og at sætte lamper op, det er de færreste, der kan det. Sådan, medmindre de virkelig går op i det, eller gerne vil være elektriker og sådan noget der. Men ellers, så har jeg altså sat alt det her lys her op og alt sådan noget der, så altså, jeg har styr på det, og jeg kan sagtens finde ud af, at nu blandt andet den her runde, fordi fæverlejen ikke lige har fået den ordentligt op, så det vil jeg lige fikse med noget dobbeltklæbende tape, noget 3M tape, fordi det er det eneste, der lige holder, medmindre man skal bore, det tænker jeg ikke, vi skal. Så det tror jeg lige, vi har gjort, og så tror jeg, jeg skal have arbejdet lidt og skrevet nogle mails og sådan noget der, og så her senere, der skal jeg til Fyn med Katrine, fordi at vi skal være et par dage i Jylland og Fyn og sådan noget der, fordi der skal ske nogle rimelig store ting her, som sagt på forhåbentlig lørdag. Der sker der noget stort den 1. december, så vær klar der, fordi det bliver nice, og det er ikke min nye bil. Det er nogen, der har troet det, men det er det altså ikke. Jeg ved ikke, hvornår jeg får den, og jeg kan ikke give et svar, fordi jeg har ikke et svar. Det leasingselskab er meget, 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 meget sløve, og jeg kan ikke give et svar. Jeg ved godt, det er pisse irriterende, men jeg kan desværre ikke gøre noget. Det er ude af mine hænder. Men nu vil jeg lige få fikset den her, og så opdaterer jeg senere. Det er nogle timer senere, jeg har fået hentet en kat og fra hendes arbejde, hun arbejder i Fitness World. Jeg har lige fået pakket bilen til Fyn, fordi vi skal være der helt indtil søndag, så det er nogle dage, det bliver super nice. Vi har cirka en time og 38 minutter til Gudbjerg, som vi skal hen til, så ja, jeg tænker egentlig bare, vi skal komme afsted. Optagelserne fra GoPro, og hold nu kæft, jeg er imponeret. Er du sindssygt, stabiliseringen er i dag, er virkelig imponerende, at man kan gøre det. Jeg forstår det simpelthen ikke, i sådan en lille kamera, man kan få sådan en vanvittig stabilisering i. Det er lige fuldstændig det på en gimbal, og det gør bare, at man har mulighed for sindssygt mange fede ting. Fordi normalt GoPro vil ryste sygt meget. Så det er virkelig, virkelig nice, og alle pengene er værd 100%. Men jeg tror faktisk egentlig, det var det fra den her vlog her. Håber I nød det med at teste lidt gear, og det er noget, vi gerne vil se mere. Jeg tester nogle forskellige gear, fordi jeg synes selv, det er pisse sjovt at teste og prøve at kræfte, fordi jeg er sådan rigtig gear-nørd, at jeg er gear-elsker. Jeg kan simpelthen ikke få nok af det, fordi jeg synes, det er bare en hobby. Og ligesom folk gider at købe dyrt tøj, så køber jeg dyrt gear. Vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej, hej.